mand. Kom så, vinde, kom så, vinde. Vi skal bare komme her. Kraftedeme. Ja, det er brug for. Ja, ja. Kom så ind til, mand. Ja, kom, kom, kom. Hvor er han? Ja, det er en god fornemmelse, det her. Nej, nej. Ebole. Så. Ach, det er noget andet. Ej, kom. Please. Det er med. Ja. Jeg synes, jeg har set en, ja. Men det er sagtens at redde muligt andet. Hahaha.
sker der med dig her? Den er fuldstændig mærkelig krog. Up. Se, jo. Der er mange fisk her. Der er en der. Nej, jeg synes det. Mistet en. Og en, der hoppede. Og der var fandme stor. Kom. Han føles ikke til at blive klog på. Den der er ikke dum. Den der er ikke dum. Det er helt sikkert. Kom. Hold kører helt stille. Helt stille. Pulsen op. Helt stille. Hvor er du henne? Jeg lige der, ligger lige der og venter. Hvor jeg kan lette dig. Ja, jeg ved det godt. Jeg kan godt mærke det på dig. Kom nu. Og så rolig. Rolig. Ja! Ah! Ah! Døde med valg.